Godmorgen og velkommen til Udon Thani. Det er nordøstlig i Thailand, hvor jeg er gået ind på Ruisu, inde ved Joe Hotel, som vi kender fra turene i Saren, som jeg altid anbefaler, at man kan komme og sove. Man kan komme her og svømme, og det er et rigtig hyggeligt sted, hvis man er til den thailandske hygge, og det er vi jo faktisk alle sammen. Her i Ruisu Hotel, der betaler man 400 baht for en overnatning, og her har vi morgenmad. Good morning. Good morning, mister. How are you? Yeah, I'm good, it's okay. Okay, you live here in Ruisu Hotel? Yeah. I know you know, for this. Okay. I went. Ah, your wife? Yes, ah, my wife. Hello. Yeah. Hello. Happy people. Yeah. And you eat breakfast? Yes, breakfast. Ah, tastes good? Good, very good. No, ah, okay. Yeah. Thank you. And the white soup, very good. Okay, yeah, very good. I like it too. Yeah. And I see a lot of people sitting and eating breakfast here. Yeah. Okay, thank you very much. Thank you for me. Okay, no problem. Ja, og så har vi igen her Ruisu Hotel. Kommer du og sover, og du skal have et bad, så er det jo lige nøjagtigt her. Det er så skønt, så skønt. Her har vi Joe. Hey Joe. How are you? Everything okay? Ah, yeah, you can see the all the customers like Joe too, so that's very fantastic. Okay, have a nice day. Okay, thank you very much. Ah, men det er jo så skønt at komme ind og møde nogle gode mennesker her i Ruisu. Nu vil jeg prøve at gå hen på fronten her af hotelarealet her og prøve at vise, hvad vi har at tilbyde herude. Det er jo altid skønt, man kan sidde her ved poolen. Hello, how are you? I'm fine. Have you eat your breakfast? Yeah, please. And coffee. You drink your coffee? Yeah, sure. Ah, very, very good. Thank you. So, yeah. Der er mange internationale folk her, og jeg fortsætter hen. Man kan gå ind ad døren her, ind igennem hotellet. Man kan også gå op af brandtappen, hvis man bor ovenpå her. Hvis man har været ved poolen hele dagen, men ikke gider at gå udenom, så kan man gå op her. Jeg tror nu, jeg tager hen langs parkeringspladsen her og går hen, for jeg har en overraskelse her i dag. Lørdag den 1. februar 2020, der vil jeg prøve at vise en kæmpe, kæmpe nyhed. Herude foran på kameraet, midt i billedet, har vi ringvejen i Udon Thani. Og det er jo fra ringvejen, man kører lige ind på Ruisu Hotellet. Og så kan man parkere sin bil enten her, eller hvor jeg lige kommer fra, på kanten af poolen. Og nu står jeg jo sådan rent faktisk ude på kanten af ringvejen her, Udon Thani. Og som sagt, så kan man parkere her. Her har vi indgangen til Ruisu Hotellet. Og her har vi skiltet med navnet på Ruisu Hotel in Udon Thani. Og så kan man som sagt gå ind her af hovedindgangen, og der står de her søde Savadikap damer. Og her har vi, som man kan se, helt nye sidepladser til kunder. Og det design der, det kan jeg da genkende. Lad os gå ind og se, hvad der foregår herinde bag de dukkede ruder. Hov, her har vi jo Jan. Hej Jan. Hej. Godmorgen. Og her har vi også lige et par gode støtter af vores nye forretning her. Savadikap. Good morning. Jeg prøver lige at gå ind her. Oh, der har vi jo herr Gorm. Og den nye direktør her, Savadikap. Hvad er det, vi har gang i på Ruisu Hotellet her i dag, den 1. Februar 2020? Har det noget med Good Corner at gøre? Det er en filiale af Good Corner, ja. Det er en filiale af Good Corner, vi jo præsenterer her fra i dag. Og fremadrettet har åbent hver dag fra klokken 8 morgen til 8 aften. 8 morgen til 8 aften, og det vil sige, at man sovende her på hotellet, kommer man udefra, at man dansker, man skal til Udon, man kan sove her på hotellet, kan man komme og spise her hos dig. Dansk mad, pizza, kan jeg se på, jeg skal nok lige tage og filme menukortet der. Det ser jo rigtig godt ud faktisk. Og ellers så er det Good Corner, som vi kender inde i byen. Fuldstændig vant til. Det er hyggelig stemning. Skulle da gerne være de gode her. Mennesker. Yes. Det er gode mad. Yes. Ah, men det er jo så skønt. Må jeg prøve at gå ind og kigge en gang? Værsgo. Hvad har vi faciliteter? Når man kommer ind ud fra gaden, går man ind
Er det meningen, at man går ind her, eller går man op i receptionen, eller hvad har du? Man bliver taget imod her. Man bliver taget imod i døren her som kunde? Her bliver der lavet noget minimark i forbindelse med hotellet. Okay. Og på sigt vælger vi varer fra Danmark, hvor vi laver en delikatessebutik her med, der bliver mange ting, gråsten, remoulade, der kommer sild, der kommer wienerbrød som bake-off. Altså nogle af de gode danske varer, som også er født i Danmark, også der har levet mig der lige på det Danmark, vi kom herud og så få remoulade, sild, yes. Og vi har jo råbrød, vi har franskbrød, vi har de ting. Og det kommer til at blive rigtig, rigtig godt. Og du skal servicere alle de danske kunder, der kommer. Er det rigtigt? Kun det, du har lavet. Du har kære. Tid det mig. Kæld. Okay, kære. Godt på mig, kære. Jamen, så har vi ellers bare her en... Jamen, det er jo en helt afdeling af en restaurant. Og så ude i køkkenen kan vi se, at allerede står personalet klar til at riste brød, lave retterne og servicere på ganske vis, ligesom nede på Louisug, nede i byen, vi kender. Så tak for det, her Gorm. Og så kan vi jo se, her har vi jo receptionen på Ruiz Hotel. Når man kommer ind ad den samme dør, går man jo bare lige frem, og så siger man jo bare, så var det kæp. Hong Wang Mai kæp. Wang Yu, no? Ja, okay, det er det, jeg siger her. Når man kommer ind her, og man kan bestille en værelse her på Ruiz, så møder man den her søde dame her. Og så kan man bare bestille, og så har man jo restauranten med alle de gode danske varer herovre. Jeg kunne lige prøve at vise... Selvom så går man af dansk, og så har han også mulighed for at kan lave pizzaer på ganske, ganske italiensk vis her. Skøn, skøn mad her på den danske restaurant på, ude på Ringvejen i Udomtarni. Så kommer du fra Danmark, du har en rundtur rundt i Thailand, du har lyst til at komme med i Isan, turbussen rundt her i Isan, og du vil have lidt dansk mad, du vil bo et sted, hvor... Det er billigt, det er 400 baht for en overnatning, der er gratis svømning. Der er også bar miljø henne bag ved poolen. Ellers så kan du benytte Gorms nye åbne restaurant her med det danske mad. En kop kaffe, et stykke dansk brød. Alt efter ønske. Nu vil jeg bare sige, have en rigtig god lørdag her 1. februar 2020. Og kom nu og giv det her et besøg. Det er i hvert fald et besøg, hvad det kan jeg se. Jeg kan se Jan og nogle andre, der har siddet allerede med kaffen og sidder allerede og hygger på høj plan. Så alt i alt, velkommen. En gang til Udomtarni, og vender jeg om her, så kan man se, det er Ringvejen rundt om Udomtarni, der kører lige herude. Kan du komme ind og ud på Ringvejen, og det er jo meget, meget nemt. Jeg lægger også lige en location ud på siden her, så man kan se at køre hertil lige efter en GPS-position eller en location. Så alt i alt velkommen til Udomtarni, og det var så lige meget, om du er på ferie her i Thailand. Du bor i Thailand, du gerne vil op og se Isan. Du kan bo her på hotel 400 baht over natten, du kan få det danske mad. Du kan næsten gøre, som du vil. Bare kontakt mig her på siden, eller kontakt mig via Messenger. Alt er muligt. Hvis du har lyst til at komme op, så har du også alle muligheder for at få en kæmpe god oplevelse med alle de faciliteter, vi har her i Isan-området. Ha' en god dag. Tak fordi du kiggede med. På gensyn.